bliver en meget sjov challenge. Tada! Yes, og Patrick, han vil så rigtig gerne gøre det her. Så ja, hvorfor ikke? Så jeg står bag kameraet i dag, så det bliver meget sjovt. Kig med. Yes. Det ser rigtig godt ud. Mars han er i gang. Hurtigt! Ja. Hvor skal det? Det gik ikke af der. Ej, nu sker der ikke så meget. Rysten! Det bliver godt. Prøv lige at ryste den. Ryst den. Det gør du. Jeg håber, det kan du. Hurtigt, Palle. Det virker ikke. Der råder ikke for meget af. Kast ned med proppen. Godt, det virker ikke. Springvand! Det gik ikke særlig godt. Det var på grund af, at jeg ikke var der. Og det var også på grund af, at Sofie ikke var her. Ja. Som vi nok også har lagt mærke til. Hun skulle bare hjem til sin far også. Og være så hun kunne desværre ikke være med. Men det er lige meget, fordi måske kommer der en video ud på lørdag. Det går vi stærkt ud fra, hvis Sofie hun kan. Så, ja. Skriv i kommentarfeltet, hvilken challenge vi skal lave. Ja, vi har løbet helt tørt. Nej! Chili Cheese Top Challenge. Nå jo, ja. Chili Cheese Top Challenge. Jeg er lige glad, hvad Sofie siger. Jeg hader Chili Cheese Top Challenge, så jeg tager. Men for bloggens skyld! Yes! Vi ses, blog!